Jeg kan godt, som Katten sagde, starte med mig selv. Vi får syddansk julekål. Der er ingen nord for Horsens, der ved, hvad det er. Men dem, der bor syd for Horsens, de ved det måske. Det er hvidkål, der er medisterpølse til. Og for dem, der siger ingen svinekød tak, så er der også kyllingepølser. Og så spiser man det med kanelsukker og sennep og rødder. Og hvis I siger, så er det dejligt. Og hvis I siger, nej tak, aldrig mere, så er det også okay. Hvem vil præsentere det næste? Vi kan nogle flere. Jeg tror, det er Danmarks flotteste brød. Jeg har en brød her, og det er en opskrift fra min morfar. Og pas på, fordi der er en lille mønte af 2 kroner i det. Og det bringer held og lykke til den person, som får det i sit stykke. Så pas på mønten. Tak. Goddag. Jamen, så kan jeg præsentere mine. Det her, det er sådan nogle grønne muslinger, som jeg har lunet lidt i ovnen, og så er jeg kommet lidt parmesan på, og så noget sennepspickles ovenpå, og lidt purløg. Jamen, så er der forskellige slags sild her. Men skal dem, der har leveret det? Der er et spørgsmål. Er muslinger, er det tradition dansk mad til jul? Nej, det tror jeg som ikke. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Det har ikke noget med jul at gøre. Man har altid spist muslinger. Ja, ja. Jamen, så er der forskellige slags sild herovre. Og så er der noget her. Hvad er det? Det er noget tyrkisk, er det ikke? Hvem har lavet det her? Hvem har leveret det her? Salmer, ja. Dolmer. Det var nogen, der... Hvad siger du? Salmer, er det dem her? Nå. Okay. Så er der forskellige slags sild heroppe også. Så er der sådan nogle peberfrugter. Hvem har lavet det? Dolmer. Jeg har lavet det. Okay. Er det ikke dolmer? Ja, det er dolmer. Hvad har vi i favoritten? Det er... Kan tage video til mig. Det er dolmer. Det er kartoffel, squash og aubergine og peber. Det har ind i ris og kål og oregano. Det smager rigtigt. Hvilken slags kød? Oksekød? Nej. Svinekød? Nej, ikke svinekød. Ikke svinekød? Ja, de er halal. Ja. Eller kan spise. Fint. Ja. Halal. Det er Kurdistan. Kommer fra Kurdistan. Aha. Så har vi noget her fra Bulgarien. Hvad